så Supremacist, så er vi i gang med endnu en battle report. I dag har vi 2500 point Eldar mod Chaos. Vi har slået en 2'er på Battle Mission, så vi spiller Purge the Aliens, så der er ikke nogen objectives. Hver destroyed unit giver et victory point. Som deployment har vi Dawn of War, så det er sådan en klassisk 12 tommer inden. Vi har slået for Random Terrain. I Chaos Deployment zonen er der en Ruin, der giver 4 plus cover safe og Ruin regler. Vi har nogle Woods, der giver 5 plus cover safe. Der er endnu en Ruin, der giver 4 plus cover safe. Der er nogle Craters og nogle Barricades, der giver 5 plus cover safe. Over i det Eldar Deployment zone er der også et par Ruins, der giver 4 plus cover safe. I midten, op på The Hill, der har vi en Adeptus Mechanicus Bastion. Den er dissipated, så den har 12 i armor, og det er en medium size, så den kan holde 20 models. Og som så vanligt, tæller The Skull Pits som dangerous terrain for infantry og for walkers. Vi er tilbage efter deployment. Så har Chaos Space Marines med Trader Guard Allies deployed. Formet en lang battle line her ned gennem min deployment zone. Jeg har Platoon Command. Så har jeg et squad af Riflemen med en Flamer. Endnu et squad af Riflemen med en Flamer. Så har jeg en Chimera med et Rogue Battle Tiger Squad og The Black Witch of Helmgarth, som er en Rogue Primary Psyker. Han er telepat, og han trak The Terrify Power. Så har jeg et Vehicle Squadron med 2 Lehman Russes. Jeg har 10 Guards mere med en Flamer. Så har jeg Lord Headtaker med Power Fist, Lightning Claw, Juggernaut, Sigil of Corruption. Han er min Warlord. Der er 10 Riflemen med en Flamer i The Crater område. I The Ruin herover er der 2 Last Cannon Teams. 10 mand med en Flamer. Og så er der en Land Raider med et Berserker Squad på 8 mand med 2 Plasma Pistols. Et Icon of Wrath. Og sergeanten har en Power Axe. Ude i Reserves er der 2 Rhinos med 8 Berserkers. De har Infiltrator Outflank Rules på grund af mit Warlord Trade. Og der er også 10 Raptors. Vi er tilbage med Eldar Deployment. Eldar Deployment, Møller. Okay. Hvad har du med? 2 Scatterlasers, 2 guys, Warlock, Wave Serpents, 9 Fire Dragons, Wave Serpent med Jansar. Og Jansar er din Warlord. Så har vi 9 Dark Reapers med en Eckhart, 20 Guardians med Bright Angels, og en Warlock, Firebreaker, Wave Serpents med 10 Banshees og en Eckhart.
In reserve. Og i reserve. Crimson Hunter. Og en Helllock. En Crimson Hunter. Og en Hemlock. Okay. Vil du prøve at sige sådan en initiative? Og der siger så det Eldar The Initiative på en 6'er. Vi er tilbage i bunden af Eldar tur 1. Så har Møller fået grinet af, og vi er nu i bunden af Eldar tur 1. The Wave Serpent med Banshees og Eckhart. Har movet flat out, så kommer hele vejen herover fra. Og herover til. The Fire Prison. The Eldar Guardian Squad med 2 Bright Lances og The Dark Reapers fik til sammen rækket den ene Leman Russ i The Leman Russ Squadron. Så Eldar har nu scoret et victory point for first kill og et victory point for kill an enemy unit. Det andet 2-man Guardian Squad, de løb op bag ved The Bastion. Det samme gjorde The Eldar Ortak. Den sidste Wave Serpent med Fire Dragons og Jan Sam, The Warlord, movede lidt frem og skød mod The Battle Saga Chimera, men fik ikke glanset den. Vi er tilbage i slutningen af Guard tur 1. Så blev det slut for Chaos tur 1. Det Imperial Guardsmen, der var herovre i The Ruins, de runnede frem. Den surviving Leman Russ og The Battle Saga Squad movede 6 tommer frem, skød en Battle Cannon og en Soul Blaze over på det store Guardian Squad, fremtvang en Panic Test, men de overlevede. Det tredje teamman squad herovre, de løb også frem, gemmer sig bag ved bygningen. Platoon Command rykkede ind i The Corner Ruin for at få sig et overblik. Lord Headsager rykkede frem, prøvede at charge det store Guardian Squad over bag ved bygningen, men failede sit charge roll og står nu dangerously exposed ude i the open. Det fjerde teamman squad og Guardsmen er løbet frem over the plains. Herovre i hjørnet, der skød the Last Cannons og the Land Raider. Alt hvad de havde på the Wave Serpent. Men den jinkede sig ud af problemerne, eller også klarede dens Wave Shield det. Så alt i alt fik den kun et hold point. Dog i assault-fasen blev den assaultet af de 8 berserkere, der sad inde i the Land Raider, der hoppede ud i movement-fasen. Skød med plasma pistols i shooting-fasen. Chargede den og fik den wrecked. De 10 Banshees, der var indeni,
klaret deres pinning-test. Og udover stun, så de ikke må shoote, er de fully operational i næste tur. Så bliver Bloody. Vi er tilbage i slutningen af Eldar tur 2. Så er vi tilbage i slutningen af Eldar tur 1, tur 2. The Wave Serpent rykkede 6 tommer. Disembarkede The Fire Dragon Squad med Jane Sang. The Crimson Hunter kom ind. Den prøvede at skyde på The Battle Saga Chimera, men fik kun givet den et glancing hit. Derimod fik The Fire Dragons i kombination med The Autark. De fik rækket den sidste Lehman Rush. Den Guardian Unit, der gemte sig bag ved bygningen, de movede fra og fik skudt Lord Headtaker, fik slået min Warlord. The Dark Reapers i The Building her. Fik skudt 8 Timon Squad, Trader Guardsmen, når de klarede deres break test. The Fire Prison movede ud fra ruinen her. Og fik softet Berserker Squadet herovre, der var kommet ud af Land Raideren lidt op. Det samme gjorde den nye Hemlock Flyer, der kom ind. I assault-fasen blev de assaultet af The Banshee Squad, der var kommet ud af The Wrecked Wave Serpent. The Eckhart slæede The Berserker Champion i The Challenge. Og resten slæede 6 andre, så var 1 berserker tilbage. Desværre er han fearless, så han er locked i combat, probably doomed, og jeg kan ikke skyde på dem nu, når det bliver min tur. Vi er tilbage i slutningen af Chaos 2-2.